Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der læser vi fra Apostlenes Gerninger, det 14. kapitel, vi skal læse fra vers 20 til vers 23. Det handler om, hvordan Paulus og Barnabas de begiver sig tilbage til Antiochia, udgangspunktet for deres missionsrejse. Husk, hvis du kan lide den her video, så må du rigtig gerne dele den. Du må også gerne give den et thumbs up, og du må selvfølgelig også rigtig gerne skrive kommentarer eller spørgsmål. Paulus og Barnabas vender tilbage til Antiochia. Den næste dag tog Barnabas og Paulus videre til Derbe, hvor de forkyndte budskabet om Jesus og vandt mange disciple. Derefter begyndte de på hjemturen og lagde vejen om ad Lystra, Ikonion og Antiochien i Pisidien. De tilbragte nogen tid hver sted sammen med disciplene og opmuntrede dem til at holde fast ved troen, selv om de blev forfulgt. Vi skal igennem mange trængsler, før vi når frem til Guds rige i himlen, sagde de. I hver af menighederne indsatte apostlene et lederteam under bøn og faste, og de overgav så lederne og menigheden i den herres varetægt, som de var kommet til tro på. Den her tur, som Paulus og Barnabas de tager, nu er de færdige med deres første missionsrejse, eller de er i hvert fald nået til der, hvor de skulle nå til, og nu skal de rejse tilbage til Antiochia, hvor de kom fra. Men de rejser i virkeligheden den stik modsatte vej. De skulle have været mod øst, og de rejser mod vest for at komme tilbage til nogle af de byer, de har været i. Så de tager en kæmpe omvej. Så de går virkelig af vejen her. Og ikke om de tager en kæmpe omvej, de rejser jo også tilbage til de byer, som vi har hørt om de sidste dage, hvor de faktisk er blevet smidt ud, og de overhovedet ikke er velkommen. Så det er noget af et sats. Paulus han er blevet stenet nogle af de her steder, og de har forsøgt flere steder at stene ham osv. Så det er noget af et sats, og det er noget af en omvej, de tager for at komme tilbage. Men alligevel er det vigtigt, og det viser os noget. Det her, fordi grunden til Paulus og Barnabas, de rejser tilbage til de her steder, det er, at de vil ikke bare lige overlade de her nye troende til sig selv. De vil faktisk gerne lige sende dem i en god retning, så de tager tilbage for at opmuntre dem til at opmuntre dem i at sige, bare bliv ved, hold fast i troen, selvom I bliver forfulgt. Og det må man jo sige, Paulus han er den helt rigtige til at fortælle netop den opmuntring. Det er noget, han selv lever ud. Men de tager også tilbage for at lave lidt struktur. De tager faktisk tilbage og indsætter noget lederskab i de her menigheder. De er der ikke særlig længe. De er der nogle dage eller få uger hver sted. Men de er der, og de har tid. De underviser og opmuntrer de her troende, der er der. Og så indsætter de en ledelse. Det gør de i bøn og i faste. Så det er meget, meget tydeligt det her. De bliver der altså ikke i flere år og planter en eller anden kirke, som man måske ellers ville anbefale, men de er der lidt kort tid, og de får sat noget godt i værk. Det viser for det første, at det handler ikke bare om omvendelsen for Paulus. Det handler også om at skabe nogle disciple. Det handler om at skabe noget, der er bæredygtigt fremadrettet, og det, derfor får de altså lavet nogle menigheder i de her byer her. Og så viser det noget om, hvor meget Gud han gør i alt det her. De gør det her i bøn og faste, indsætter det her lederskab, og så overgiver de dem i Herrens varetægt. Så det er altså Gud, der bygger de her kirker. Paulus han har sat det i gang. Han har gjort det så godt han kunne. Paulus og Barnabas jo i øvrigt. De har prædiket for dem. Folk er kommet til tro, og de har opmuntret dem og givet dem nogle værktøjer, indsat nogle ledere sammen med dem. Men så overlader de dem til Gud. Og Gud får det her til at vokse. Gud får de her menigheder til at sprede sig ud over den her region her. Tak fordi, at du har kigget med i dag. Jeg håber, du har lyst til at kigge med igen i morgen. Du må selvfølgelig rigtig gerne dele den her video. Du må også gerne give et thumbs up, og du må også rigtig gerne skrive et kommentar eller spørgsmål til den. Gud velsigne dig. Vi ses igen i morgen. Hej.